Der er nogen, der mangler deres sko. Det var sådan lidt sej egentlig. Jeg hader 5 minutter, da det sker. Oh shit, not good. Okay, det er meget fedt, at den bare spiller den ud i gulvet. Det kan man godt finde. Au for helvede! Her har vi Jonas, der er i gang med at lave sin video. Skæv kamera, men det er, altså framing er fint nok. Framing er fint nok. Det er ikke særlig skæv framing. nå. Det ligner bare ikke sådan. Oh my god. Oh shit. It's the reunion. Hej. Hej. Stil ho. Stil ho. Stil ho. LO. Fuck, det er en fed vinkel, du lige fanger af mig her. Burger King. Burger King.